Jeg vil i den her video kigge på funktionen f af x er lige med x i fjerde. Og først vil vi finde 4 sekunders hældningskoefficienter i dette skema. Og derefter skal vi kigge på tangenthældningen i punktet 1,1 og finde ud af, hvad tangenthældningen altså er i det her, hvilket vi gør med differenskvotienten. Derefter vil vi lave et mere generelt udtryk og igen bruge differenskvotienten, dog den her gang ikke med et bestemt punkt, men mere generelt med x0 i stedet for 1. Og herefter vil vi så kunne finde tangenthældningen for x0. Ja. Så hvis vi først kigger på sekanterne, så kan vi se, at vi har de her 4 sekanter, og vi vælger at indskrænke højden lidt hver gang, så vi kommer tættere og tættere på den her tangenthældning, som vi jo egentlig gerne vil finde, hvor vi til sidst ender med en højde på 1 eller en halv. Vi udregner sekanthældningen, eller sekantens hældningskoefficient, med den her differenskvotient, den her brøk, hvor vi så indsætter vores værdi. x0 har vi sat til 1, og så lægger vi højden til, som er den, vi har udregnet her i den her kolonne. Og så kan vi se, at sekanthældningen bliver mindre og mindre for hvert punkt. Hver gang vi gør højden mindre, bliver sekanthældningen også mindre. Og det ses også tydeligt på grafen her, hvor at vi kan se, at hældningen på sekanterne bliver mindre og mindre, og de bliver mere og mere flade. Dog er det her ikke så præcist igen, da vi godt kunne tænke os at ikke bare kende sekantens hældningskoefficient, men derimod tangentens hældningskoefficient i punktet 1,1. Og det gør vi altså ved at opskrive det her udtryk for differenskvotienten, og så reducerer vi så meget vi kan, som opgaven fortæller os her. Og så først så sætter vi skriver differenskvotienten op, og vores funktion hedder jo x i fjerde, så f af 1 plus h må være 1 plus h i fjerde, og så minus 1 i fjerde, der vores funktion jo hedder x i fjerde, og vi sætter 1 ind. Vi ganger parenteserne ud, og så får vi følgende, hvor vi kan se, at vi har h i alle led, hvilket kommer til at være rigtig praktisk lige om lidt. Dog har vi ikke h i det sidste led her, men det er så belejligt, da vi trækker f af 1 fra, kan vi lade 1 i fjerde gå ud med den anden 1 i fjerde. Og vi står altså tilbage med h her i alle led. Og h lader vi komme uendeligt tæt på 0. Hvilket gør, altså den er ikke 0, hvilket gør, at vi kan tillade os at dividere op i alle led, hvilket vi så har gjort her i næste trin. Og så herfra lader vi h gå mod 0. Og det betyder, at vi kan tillade os, at vi forestiller os, at der står 0 hver gang der står h. Så alle ledene kommer til at forsvinde på nær det sidste, hvor der står plus 4. Og vi ender med et resultat, der hedder 4. Når vi har lavet h blive uendelig lille, så finder vi f-mærke af 1. Og det er altså 4. Hvilket betyder, at vi kan se, her har vi en hældningskoefficient på 4. Som er en del mere præcis end vores 8,125, som var det mest præcise, vi fik, da vi udregnede sekanthældninger. Hvis vi så gør det mere generelt, ikke bare med et punkt 1, hvor vi sætter x0 til 1, men bare med x0, så går det nogenlunde på samme måde. Vi skriver det op i vores differenskvotient. Vi har f af x0 plus h minus f af x0. Dividerer det hele, og så dividerer vi det hele med h. Og vores funktion hedder jo som sagt en del gange x i fjerde, f af x er lige med x i fjerde. Så når vi sætter det her, så får vi x0 plus h i fjerde minus x i fjerde. Vi ganger igen parentesen ud, og får følgende, hvor vi igen ser, at der er h i alle led på nær det sidste led her, x0 i fjerde. Men det er igen så belejligt, at vi trækker f af x0 fra, så vi kan lade de her to gå ud med hinanden, hvilket vi gør
her nedenunder, og vi står tilbage med et lidt mere reduceret udtryk. Og vores h lader vi så, dividerer vi så op i alle led, og så får vi følgende. Hvorefter vi lader h blive uendelig lille, lad den gå mod 0, og så kan vi altså tillade os, at ligesom vi forestiller os, at der står 0 i stedet for h, og så ganger vi alle led ud med de her 0. Og så ender vi kun med her med det sidste, 4x0 i tredje. Og så får vi altså, at f mærke af x0 er 4x0 i tredje.